Hvem filmer Daniel laver 6 kilo? Ej, laver du 4 gange? Følg mig lidt. Jeg var lol bagefter. Vi filmer alle sammen. Ja! Det skal være et program. Smiler. Ja! Joachim, der er faktisk en rigtig synd ud for, at du taber den her Øren. For 15 sekunder. Kom så, mamma. Du kører bare mave, mand. Bare mave, Joachim. Ej, jeg gør. Ja. Ja, eller... Ja. Kom så. Fuck, det var stærkt. Godt, Maja. Du ligger bare sådan en krop. 3 gange, så har du under 2 minutter. Så nemt det der, Joachim. Sådan, Daniel. Mange med det? Fuck, man. Godt, Maja. Helt lækkert, Maja. Sådan, Daniel. Kom nu, Daniel. Kom på. Og nu begynder det sjovt. Ja, det er jo klart jo. Det er jo klart. Kom nu. Sådan, Joachim. Er så lige? Kom nu, Maja. Kom så, Maja. Joachim. Stærkt, Joachim. Kom så, Daniel. Nu, Daniel, sidst. Kom nu. Kom nu. Fint. Jeg håber, du kan tage det. 27. Shit, man. Jackie. Kom så meget. 3 gode igen. Godt, Joachim, det der. Godt, Maja. Kom nu på de Kom kig så, på Maja. det der. Kom. Skal vi lave det igen? Jeg vil gerne prøve igen i hvert fald. Nej. Kom nu. Prøv igen. Kom nu. Gør det bare, indtil vi kan. Jeg har lige lært at flippe det. Sådan. Kom så, Joachim. Kom nu, Maja. I hvert fald minimum 2 gode nu. Kom nu. Og det er flip på det der. Kom nu, Maja. Stærkt. Ha. Jeg skal over til jerk dips. Skal du? Lort. Kom, Maja. 20. Ja, 140. Helst lidt selv. Niklas,
jeg har ikke kørt. Spring over. Så Maja. Godt kørt det der. Det gik meget bedre der, Arne. Det gik helt sindssygt godt. Hva? Jo, Måske vil jeg få en blodprop. altid gløb med til træning. Skal jeg sige? Kom så. 62. 1 minut igen. Og det var endda ikke engang for tid, eller sådan. Man kan starte med 13, det havde lidt hurtigt. Jo, sådan som du kørte, så skulle du. Første sæt, når man kommer ned. Men der, wow! Ja. Kom så. Men det fungerer. Det der, når man kommer ned og hænger her. Man kan faktisk slappe af i dag, men hver gang du kaster det ud, falder tilbage, så kan du næsten bare slappe af i hånden. Og så den der på vej til frem, når du begynder at sparke, så tager du falder man. Så man kan hænge og slappe lidt af, mens. Kom så Maja. Det er synd for, at man skal være alene. Jeg skal også tage jerk dips nu med 140 kilo. 20 stykker. Jeg tabte Joachim. Det er straffen. Kom så Maja. Godt. Ja!